Her ser vi de vilde kylsters træningsrutiner. Godmorgen, kylster. I dag skal jeg vise min gymnastikmanrutine, så er min retard fætter, ligesom jeg. Vi tager den her. Filten! Jeg tager den her. Den er rigtig tung. De er rigtig tung. Vi har skills til morgenmad. Vi plejer, når vi står op. Det er simpelthen på morgenrutinen. Så jeg giver mig til hjem. Gå ind på morgenrutinen og kig, hvad de får der. Hvad laver de, mand? De slår hinanden. Jeg tager pludselig godt på låsvigtsalat her på sygtank. Da jeg gik af beat up pickaxen. Kom. Den er god færd også. Den er kæmpe kanal. Den er god færd også på YouTube. Der var lige givet det description. Description. Oj, et godt bad. Sindssygt bad. Jeg har ikke min tidsko med i dag. Nej, det er ikke i bad i dag. Men jeg har faktisk gemt mit tidsko i 7 år, så jeg ikke været bad i 7 år. Men hold da også på timer. Hallo. Rigtig flot. Nej, det er fordi, så er det pusser. Nå jo. Nu er der beskidt i hele huset. Nu ser jeg, hvor rent der var færdig på huset. Og skal vi starte lidt larm i baggrunden? Er det godt at filme min hus? Ej. Nu skal vi se vores sommerhus. Og nu er det push-ups. Prøv at se. Er klar? 3, 2, 1. Oj, en sejt. Prøv at se mig. Jeg kan lege Tarzan. Han kan lege Tarzan. Oj. Det er sejt. Nu må jeg lige få nogle penge, når jeg skal gå væk til min sødskamp. Prøv at se. Lav her, Magne, så er jeg tommer. Prøv at se min eget hjemme, jeg kan huske. Ja, men prøv at se det over din fætter, han er lidt underlig. Han har fundet et hus træ. Det skal vi se. Det er lige hvor vi køber bare en nyt. Vi er sådan nogle rigtig stoffer. Hold det op. Min pikke i støver. Så går vi lige efter dem.
Hold da kæft, Fedder. Jeg ser mikrofonen på, om du flæser. Det blæser i dag. Gylster. Det blæser rigtig meget i dag. Gylster, det blæser i dag. I skal passe på. Alle bladene, eller alle grenene, falder ned. Oj, den faldt godt nok hurtigt ned. Lige der. Der faldt det også ens. Okay, kvælster, du må passe meget godt på. Det er en vild idé. Jeg har nemlig Det må man faktisk ikke. Nej. Husk, det må ikke gøre fordi når man planter et, når man falder et træ, så skal man altid huske at plante 7 træer. 7 træer. Faktisk må vi ikke være herude. Fordi der er forbud. Skovsforbud. Man må ikke gå skovtur i dag. Au, jeg synes, det er super. Lad os lige filme Skittles. Skittles. Vi skal nok snart. Okay, vi ses nu. Jeg må lige skulle også følge med. Nå, vi vil sige tak for det. Ja. Det er næst. Det er gang. Og husk at spise skills derhjemme. Subscribe og like for mere. Vi skal gerne se mere her på mig, ikke?